Rasmus Falk, vi tager desværre 1-0 til FC København her på hjemmebane i en fantastisk kulisse. Hvorfor ender det, som det gør i dag? Marginal. Det kunne det så godt have været os, der stod med sejren. Sådan som jeg ser det, i hvert fald chancefattig kamp. Intenst, men de får scoret først. Og så bliver det svært for os, selvom vi får lagt et godt tryk. Er det der er forskel på at være med i toppen og så ligge i midten? Ja, det kan man måske godt sige, at de var lidt mere kyniske i dag, omvendt, så det er ikke meget, de kommer frem til, men de får scoret på den chance. Og alligevel så sidder man og føler, at vi faktisk er tæt på at score i flere omgange. Vi har tilløb til noget derude. Ja, det er hele tiden lige været næsten. Det er måske godt blive rigtig farligt lidt ofte, men det er hele tiden lige været næsten, og vi får lagt et godt tryk på det. På den måde, der er det selvfølgelig OK mod FCK. Det er ikke sådan en kamp, man kan regne med at vinde, men vi spiller op med dem, og det kunne lige så godt have tippet vores vej.